Jesper, nu har du været i Randers i Skywalk i 4 år. Ja. Og til sommer har du besluttet, at du vil flytte til Aarhus og være med til at plante menighed. Ja. Hvorfor i alverden gør du det? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål. Altså, kirkeundersøgelser viser jo faktisk, at en af de bedste måder, en af de mest effektive måder at sprede Guds rige på, det er ved at plante kirker. Og det tror jeg på er helt korrekt, at det er en af de mest effektive måder, hvorved at vi gør disciple af Jesus, som vi alle sammen alle os kristne befalet til at gøre. Og i det, så kan vi simpelthen ikke gøre andet end at følge det kald i det. Og den anden ting til det er også, man ser det bare som et bibelsk princip. Når du ser apostlene, den første kirke rejse rundt, så når de rejser rundt til nye steder, eller når de kom til nogle steder, så plantede de altid menighed. Det var altid den måde, hvordan de spredte Guds rige på, og dermed så voksede Guds rige igennem kirkeplantning. Den tredje grund til det også, det er også, at når der bliver plantet kirke, så bliver kirken i den by, hele legemet bliver fornyet, det bliver holdt skarpt ved en kirkeplantning. Og det ønsker vi også bare være med til at gøre, at nærmest tune ind på det, som Gud allerede er i gang med at gøre i Aarhus, som han har gjort igennem andre fantastiske kirker, og begynder at bygge videre og sammen med dem på det, som han allerede gør der. Og den fjerde grund, og nok den vigtigste grund af dem alle, det er, at vi oplever, at vi er kaldet til det. Og det kan vi simpelthen ikke nægte, og det er vi simpelthen bare nødt til at følge. Så det er egentlig de primære grunde til, hvorfor det er, vi gør det.